Hej og velkommen til den aller sidste video i videoserien på nemprogrammering.dk, spiludvikling Unity 3D. Vi skal i den her video snakke lidt om, hvordan du selv kan komme lidt videre, efter du har afsluttet det her kursus nu. Og forudsætningen er selvfølgelig, at du har gennemført videokurset og har set video 23, Game Sounds are Built, hvor du bygger dit tredje spil. Hvis vi lige skal gå igennem, hvad vi har lært i den her videoserie. Vi startede jo stille og roligt ud med at lære nogle basic ting i Unity, og sådan generelt bare lære Unity Editor at kende. Så har du arbejdet med game objects i forskellige omfang. Du har arbejdet med textures og sprites. Du har stiftet bekendtskab med Unity Asset Store, som var det sted, hvor man kunne købe eller få en masse gratis ting til Unity, som der er andre, der har udviklet. Du har arbejdet med kamera, layers og tags. Du har lavet et spil, der hedder Clickspammer. Du har lært, hvordan du scripter i Unity. Du har lært, hvordan du får forskellige funktioner frem ved at scripte. Du har lært om, hvad prefabs er og hvad vi anvender dem til. Du har lært at lave collision detection, som er noget af det allervigtigste i spil. Du har lavet din helt egen player. Du har lavet sådan en player kan respawn, når han dør, og afspille lyden, når en spiller for eksempel hopper. Du har lært at arbejde med GUI tekst og lave en score. Du har lært, hvordan man kan persistere data og opbygge dit eget level. Og så har du lavet dit andet spil. Og så har du arbejdet med animationer, og så har vi her i det sidste par videoer arbejdet med at lave vores tredje spil Space Shooter, som nok var det mest omfattende. Men du skulle gerne have fået det billede af, at eftersom som du har fået bygget flere og flere lag på, at du er blevet bedre til at finde rundt i Unity, og at vi har arbejdet med tre forskellige spiltyper, men hvor at man stadigvæk har kunne bruge en masse elementer, som vi har arbejdet med før, sådan at det hele ikke har været nyt. Så det, du egentlig vil kunne gøre nu, er at, altså, hvis du har en eller anden idé til et spil, du gerne vil have lavet selv, så kig i din tidligere projekt, eller lige kig på den her videolisten. Hvad har jeg egentlig lavet, og hvilke elementer kan jeg bruge fra det her til at bygge videre på? Skal det være en player, som der bliver styret med musen eller piltasterne, og hvad funktionalitet ønsker han gerne, at jeg den pågældende player skal have? Så det, der handler meget om med at arbejde med Unity, er jo at tænke på, jamen, hvordan løser jeg min problemstilling helt konkret og logisk? Og mange løsninger kan der laves, men det handler egentlig bare om at få det til at virke, og der er tusindvis af måder at få det til at virke på. Du skulle i hvert fald gerne være klædt på til at turde kaste dig ud i lidt nye projekter. Og hvis man stadig har behov for at følge flere tutorials, så findes der jo en masse forskellige sider på nettet, man kan gøre. Det vil jeg lige komme ind på her efterfølgende. Jeg har selv brugt rigtig mange timer på at læse lidt bøger om Unity, og jeg har selv fulgt rigtig mange tutorials på nettet, før jeg selv turde at give mig i kast med at lave mit helt eget projekt, uden at have en tutorial støtte mig op af. Men man skal egentlig ikke være så rej for at kaste sig ud i det. Det handler egentlig bare om at få startet på det, og så starte med én ting ad gangen, og så bygge mere og mere på. Og mange gange finder man ud af, at de ting, man lærer allermest af, det er, når man støder hovedet mod en mur, og så ender med at få løst de problemer, man kommer op med, og det gør en også bedre til at arbejde i fremtiden. Så vær ikke så bange for at lave fejl, og nogle ting vil du finde ud af, jamen det virker sgu ikke helt på den måde, som jeg gjorde det på, så må man jo prøve noget nyt. Så der er mange af de ting, som vi har lavet her, det har jo også taget mig mange timer at finde ud af. Så fortvivl ikke, at der er stadig en masse ting at lære. Der er nogle forskellige sider, som er hammer gode til at finde nogle forskellige ting. Unity har jo for eksempel deres community, hvor at der både er forums, og der er en masse spørgsmål, der er stillet før, som man kan gå ind og tjekke ud. Så skal man selvfølgelig stadig være logget ind på sin Unity-bror for at komme ind.
prøver vi lige en gang til der. Hvor der er en masse forskellige spørgsmål. Der er et super, super godt og aktivt forum, hvor at hvis du har et eller andet problem, som du føler, du sidder fast med, så kan du altid gå herind. Og så vælge den kategori, du gerne vil, og så forklare din problemstilling, så er der rigtig mange, som hellere end gerne vil hjælpe. Hvis du så har lavet et projekt, som du synes, der er mega, mega sejt, så kan du gå ind under showcase-kategorien og linke til dit projekt og vise, hvad du har lavet. Unity har jo også en virkelig, virkelig god learn section, hvor der er forskellige tutorials, der er documentation, for eksempel den der script-reference, vi har arbejdet meget med. Der vil du kunne finde alle de funktioner, som der ligger i Unity. Så hvis du har et eller andet funktionalitet, du gerne vil have udført, så kan du søge lidt i den, for at finde den funktionalitet, som du ønsker. Der er nogle tutorials herinde, hvor du kan både arbejde med 2D, og der er også noget for 3D. Hvis der er nogle ting, som du gerne vil blive endnu bedre til at arbejde med, så har de deres live training, hvor du kan vælge den, og så trykke på archive. Og her er der en hel masse video, lavet af en, der hedder Mike Geig, som har lavet nogle, hvor han har livestreamet nogle videoer, og så er de selvfølgelig blevet optaget og lagt på YouTube efterfølgende, hvor man også kan lære nogle super gode ting. De var en time, cirka alle videoerne, og så kan man blive hammergod til at lave nogle andre ting også. Så det handler meget om, at man ikke er bange for at lære nyt og kaste ud nogle nye ting, og ikke for tvivl, hvis tingene lige fejler en enkelt gang. Der er også en side, der hedder learnunity2d.com, som også er en rigtig fin side, hvis man gerne vil følge nogle andre tutorials. Så er der også noget, der hedder noobtools.com/unity, som også har lavet nogle enkelte videoer. Og for eksempel ved, at du har gennemført videokurser her på nemprogrammering.dk, så kan du mange gange gå direkte i kast med at følge nogle guides til, hvordan du laver et spil. Fordi at du har al den her basic information og viden omkring, hvordan det er at arbejde i Unity, og hvad forskellige mekanismer gør osv. Og ellers så kan man jo altid bruge Google og YouTube, fordi der ligger et hav af videoer og guides og blogs, der fortæller rigtig mange ting om Unity og hvordan man udvikler i det osv. Du kan også gå ind på Reddit, hvor der også er nogle subforums for Unity 3D, og hvor man kan snakke med andre, som arbejder med Unity 3D. Så har jeg to sider, jeg har linket til her. En anden hedder bfxr.net, som er en side, hvor du kan få lavet, hvis du synes, det er mega fedt med det her 8-bit lyd, som vi har arbejdet en lille smule med. Det er blandt andet herfra, jeg har fået nogle af de lydeffekter, vi har arbejdet med i spillene, hvor man så kan vælge sin type, man gerne vil lave, om det er en power-up, en eksplosion, eller en laser, eller en møntlyd, man gerne vil lave, så laver den simpelthen nogle forskellige random lyde, og så kan man eksportere dem, og så bruge dem i sit spil, og det er helt gratis. Super, super fed side. Og du kan selvfølgelig ved det næste projekt, du skal lave, selv tegne dine ting. Men hvis du hellere vil fokusere på at lave spil og lære kode og sådan noget, så er der en mega god side, der hedder opengameart.org, hvor man egentlig bare kan søge efter hvad som helst og så finde det. Der er en masse, der når folk har tegnet et eller andet til forskellige spil, så lægger de dem herud og gør dem frit tilgængelige for folk og hente. Og søg og kig i de forskellige kategorier. Kan browse rundt i lydeffekter, musik, textures, forskellige 2D sprites og 3D sprites, hvis man vil det, eller 3D figurer. Men opsøg viden og kast dig ud i at prøve nogle ting, det gør en verden til forskel. Du har jo en portfolio på 3 spil, som du allerede kan vise, også hvis du møder nogen på nettet i forskellige forum, som siger, og finder ud af, at de gerne vil prøve at lave spil sammen, så kan du jo vise dem, hvad du har prøvet at lave. Du kan jo for eksempel også gå ind og modificere på de spil, som vi har bygget indtil videre. Gør ting lidt svære. For eksempel til Run Like a Mofo, der kan du jo udbygge det med nogle yderligere levels. Du kan introducere andre typer sprites ind og gøre det mere udfordrende. Ændre på lydene.
ændre på, hvordan fysikken er i spillet, når man hopper, og om det skal gå hurtigere eller langsommere osv. Til spaceshooteren kan du sætte flere metoder på. Du kan lade spillet gå hurtigere. Du kan ændre typen på laseren. Altså, du kan lave en masse andre ting på vores spil, vi allerede har lavet. Også hvis du gerne vil have det her med, at du har et splash screen, som vi lavede på spil 2. Det kan du jo sætte på på vores tredje spil. Design et logo, design en forside, og der er rigtig, rigtig mange forskellige muligheder, du kan arbejde med. Og hvis du så tør give dig kast med at udgive et spil, så er der en række sider. Der er desura.com, indiegamestand.com, indiedb.com, gamejolt.com og moddb.com, som alle sammen er sider, hvor du gratis kan udgive et spil. Man kan på Gamejolt og indiegamestand.com og desura. Der kan man vælge at tage penge for sit spil, hvis man synes, det er så godt, at det er du sikker på, at der er nogen, der gerne vil betale for, så kan du jo gøre det. Og lige nu, der bruger jeg selv kun den, der hedder IndieDB.com, hvor jeg bare har mit spil i beta, og bare får en masse downloads og erfaring, og får nogle kommentarer fra folk, hvad der kan laves bedre og sådan noget. Det er jo klart, at hvis man vælger at tage penge for sit spil, så risikerer du, at der er færre, der downloader i forhold til, hvis det er gratis. Og personligt, så synes jeg egentlig, det her med at udvikle, det er bare rigtig fedt at se, at hvis der er nogen, der spiller ens spil. Så men prøv at finde ud af, hvad der virker for dig, og brug alt det tid, du kan i Unity, så skal det nok blive mega fedt. Hvis du har spørgsmål til mig, så kan du kontakte mig på Twitter. Lars W. Mathisen. Eller du kan skrive en mail til mig på larswmat.com, og ellers så skriver du jo bare inde på den programmerings hjemmeside, og så kan det være, der er nogen, der kan hjælpe dig med, hvis du har et spørgsmål omkring et eller andet. Og ellers så håber jeg, at du har nydt det her videokursus. Jeg har synes, det har været rigtig spændende at tage dig igennem de forskellige facetter, der er i Unity her, og håber, at du føler dig mere rustet til at prøve andre projekter og søge yderligere viden på nettet. Og måske endda motivere andre til at komme i gang med at lave spiludvikling i Unity 3D. Stå dig sammen med nogen. Det er 1000 gange sjovere at arbejde flere sammen om et projekt, end at sidde alene, så har man ligesom noget, man kan dele med hinanden. Jeg tror, det var alt for mig. Vi ses! Ha' det godt derude.